Tak skal jeg. Jeg sagde hen med min bror en dag, at jeg kom egentlig ind bare lige for at sige et eller andet, og så sagde vi, bror, så fik vi en kop kaffe og et stykke kage. Så min svigerinde var fuldstændig eksalteret. Det var helt fantastisk. Det var, hun var sådan lidt flamme op ad halsen, og det klæder han ind så godt. Og det har jo været hendes fødselsdag. Det var den, jeg snakker om der før. Det var så et stykke tid senere, for der havde jeg glemt at spørge, hvad hun får i fødselsdagsgave. Og så siger hun har fået en hue af min bror. Han siger, så find den. Og hun var ude at finde den. Og så kom hun ind med en på. Det var mærkeligt, det var meget mærkeligt. Det var en pelshue. Sådan lidt høj pelshue, hun havde fået på. Jeg ved ikke, hvad det var for et dyr, der måtte lade livet der. Jeg vil næsten sige, uanset hvad det var for et dyr, så hvis det havde fået lov til at leve og løbe frit omkring, så havde alle været bedre tjent med det. For det var da helt forskrækkeligt. Og hun blev siden med en på, og jeg kunne næsten ikke holde ud og snakke med hende, når hun sagde med den. Lige da jeg så hende, så tænkte jeg, det er David Crockett's mor, der kommer der. I ved, præger hans bedste mand. Og så blev hun siden med en på og snakke og fortalte om, at hendes planeter stod så fantastisk. Hun havde lige fået sit horoskop. Hendes planeter stod helt vildt. Det var som efter en snor, og der var ingenting, der kunne gå galt i den her uge, og det kan nok være. Og så berettede hun, hvad hus de var i. Og hun tror fuldt og fast på sådan noget, og det sker der ikke en skive. Det var godt nok. Og jeg opdagede, at min bror, han kan kunsten. Han kan sidde midt i det hele og melde sig ud. Det er en god ting at kunne. Han kan bare sidde sådan lige stille. Sådan. Han er ikke til stede. Der er ingen, der snakker til ham. Han er ikke eksisterende. Og den dag, der sagde han ligesom, der var noget, der satte sig fast af ham. Og så var der ingen, der snakkede til ham. Så måtte jeg lægge øre til det hele, og jeg skal da lov for, det kørte for hende. Og så med den der hue på, det var jeg næsten til. Og for så ikke at spilde tiden, så sagde jeg, tænkte på noget andet, og så jeg kiggede sådan lidt. Nu har de en hund. Det er den tredje hund, de har. De har alle sammen hedder Mutti. Det her, det er en sort labrador. Utrolig stor sort labrador, vil jeg sige. Også større, tror jeg, end den at være tænkt fra naturen sådan. Den har ikke særlig lange ben, vil jeg sige, men selve hunden er kolossalt stor. Og så har de fået sådan en oval kur, den ligger i, den passer lige nøjagtigt til, ligesom indholdet i en æggeskal. Altså virkelig, der kan ikke være et gram mere hund i den kur i hvert fald. Og der lå den, og min svinde snakker, og min bror, han er meldt sig ud her. Og så opdagede jeg pludselig, Mutti var død. Man er ikke i tvivl om, når en hund er død. Det er ikke bare det, den ligger stille, den er blevet til en ting. Og jeg tænkte, nej, hvor er det uheldigt. Så lige i dag, hvor min svenes planeter står så fint og sådan. Og lige i dag, hvor jeg er der, jeg ved, hvad der vil ske, når de opdager. Der er kommet et forfærdeligt hysteri i gang, og jeg tænkte, jeg må ud herfra. De var virkelig glade for den hund. Jeg kan huske, jeg var med min bror til brugtbilsauktion i Vejle. De skulle have en ny brugt bil, og det blev nok ikke til noget. Min bror har nært og kærligt forhold til sine penge, så han fik ikke budt. Men mens vi stod inde i auktionslokalen, der skal man være sådan lidt koncentreret og lidt stille. Folk er meget koncentreret. Så ringer hans mobiltelefon. Han havde sådan en gammel en, for dengang de kostede en krone. Batterien er der ikke så meget strøm på, og man skal også råbe lidt højt ind. Men den ringer. Der tror jeg nok, jeg havde så slukket den, hvis det var mig, fordi folk kiggede med det samme, irriterer hen på ham. Men han tog den. Det var min svinde, der lige ville høre, om vi har fået købt bil og sådan, det her vi jo så ikke. Og så slutter hun, så hun altid slutter med at sige, vil du lige sige hej til Mutti? Der tror jeg nok, jeg ville have sagt nej, hvis jeg var ham, men det gjorde nej. Det ville han godt, for det gjorde de altid. Og så tror jeg, så hun så lige løftet ører op på Mutti, og så satte rørene af. Og så stod han vendte sig godt nok lidt væk, og han sagde, hej Mutti, det er far. Frygtelig, så jeg spørgte, hvad sagde Mutti? Men det vil han slet ikke snakke om. Nu sagde jeg det, at hunden var død. Så jeg besluttede mig for at bruge den gode gamle, I ved den der. Du god, der er klokken så mange, og så ur døren, ikke? Den er altid god. Og jeg var ved at lægge an til en. Så pludselig trak hunden luft ind. Den var simpelthen bare kommet ned i så lavt tempo, at den ikke gad at trække vejret mere. Den lod sig bogstaveligt til at dø mellem hver vejrtrækning. Den gad ikke. Og der blev vi ved med at trække luft ind, der skulle være til rigtig lang tid der. Og så blev hun sådan lidt nærværende igen. Der var på et tidspunkt nærmest op at stå. Det var sådan helt højtideligt. Vi sad der og så på hende. Den stod sådan med det der udtryk, hvad er det hele for noget? Hvad har vi gang i?
Men sådan så har fødselsdagen nogle dage før, og det er stor fest i år, der lå så en af dens fødselsdagsgaver lå lige foran. Det var en gummihund, der kan pipe, når man trykker på den. Den tog den lige op. Så gav den 3 pip hurtigt efter hinanden. Så slap den, og så lagde den sig ned i kåen igen og sov. Jeg tænkte, det er egentlig et fantastisk liv. Bare ligge og sove, rejse op, pip 3 gange i en gummihund, og så ned og sove igen. Der er sådan set mange mennesker, uden de ved, så er det målet for deres liv at komme dertil. Men